Du bruger jo et ord rigtig meget. Hvad er det er for et ord? Det er det, der hedder LOL. Det står for laughing out loud, altså man griner rigtig højt. Men det kan også bruges i mange andre sammenhænge i min verden. Og i hvilke sammenhænge er det så? Jamen, det kan være alt. Altså for eksempel, hvis man nu skal møde tidligt i skole. Hvis man nu siger, at man skal møde kl. 8, så kan jeg godt gå rundt og sige, ej, hvor det lol, at jeg skal møde kl. 8 i morgen. Og det er jo i og for sig ikke sjovt. Så det kan betyde mange ting. Altså man skal ligesom bare lige vurdere, hvor man bruger det hen. Og ja, som du selv siger, det er jo ikke altid sjovt lige at skulle møde klokken 8. Hvorfor er det så lol? Jamen jeg synes bare, at det ord er så meget, det er så sigende. Altså jeg kan også selvfølgelig sige, at det er træls, men det er der så mange andre, der bruger det ord. Så jeg bruger lol, og jeg bøjer også ordet nogle gange. Altså jeg kan sige sådan, ej, jeg loller bare rundt i det, eller du loller lidt rundt. Og det betyder måske mere, at du er fjollet. Så det er virkelig mange ting, man kan bruge det til. Jeg synes egentlig, det skal eksponeres mere. Tak skal du have for det. Har du et sidste ord? Lol.